Dag 1 af vores 7.600 km lange cykeltur fra Nord-Norge til Portugal. Dagen startede ud med at få indtjekket vores cykler i lufthavnen. Så sidder vi altså på flyveren på vej 400 km nord for Polarcyklen. Hvordan har vi den, Nikolaj? Jeg har det godt. Det var godt som morgen. Så vi lander om 45 minutter. Det bliver fedt. Det var det, du havde at sige. Det er mange søger. Så blev det tid til at lande, og her ser vi indflyvningen til Kirkenes. Vi landede i lufthavnen, fik vores indtjekket bagage, men der var noget, der ikke var, som det skulle være. Nikolaj fik ringet til SAS, og ja. Da vi landede i Kirkenes i dag, så gik vi lige ind og tjekkede vores AirTags. Vi har i cykelkufferten, og ganske rigtigt, så var den stadigvæk i Oslo, da vi var i Kirkenes. Og det har vist sig, at vores kufferter, vores cykelkasser, de kom ikke ombord på flyveren. Så nu er vi i Kirkenes uden vores cykler, og det var det, vi stod og ventede på inde i ankomsthallen. Men umiddelbar melding, det er, at kl. 11.05 i morgen formiddag, der skal vi hen vores cykler. Så forhåbentlig er de med en flyver fra Oslo til Kirkenes. Vi håber. Ja. Efter dagens nederlag var vi ude og gå en tur i byen, se med i morgen for dag 2.